Kommanditselskaber. Kommanditselskaber er delt op i komplementarer og kommanditister. Komplementarer er oftest virksomheder, såsom for eksempel et aktieselskab, og i dette tilfælde vil der være begrænset hæftelse. Det kan dog også være private personer, hvorved der er personlig og solidarisk hæftelse. Kommanditisterne er oftest private investorer. Det er bedst for folk med høj indkomst, selskabsinvestorer eller folk, der benytter virksomhedens skatteordning. Der er begrænset hæftelse, ligesom ved et aktieselskab. Ved et kommanditselskab er der ingen reelle lovmæssige krav. Der bliver dog tit oprettet en kontrakt imellem komplementorerne og kommanditisterne, ligesom der gør ved et interessentselskab. Det er nemt at skifte fra aktieselskab til kommanditselskab og tilbage igen, og det er velegnet til investeringer i skibe, vindmøller, sol og ejendom osv. Og et eksempel på en kommanditselskab er DIFO, som før var et kommanditselskab, men nu er et aktieselskab. Og det er en koncern med et bredt udvalg af finansielle ydelser til virksomheder og privatpersoner.